Prøv at komme herind med den. Okay. Så skal vi lidt tilbage. Den er fed. Ja. Du må ikke komme tættere på dig. Prøv at tage afsted igen. Lige for den der haven, så filmer lige det. Den kan bare vende i luften, ikke? Nej, det er lige hvis jeg skal komme ud. Ja, det er fandme godt legetøj. Den skam, du kunne lave loop i det program her, det kunne godt tænke mig lige at filme det. Men ikke lave loop i det her program? Nej, det skal vi have det andet til den anden iPad. Det er også fedt nok det her. Det er meget mere ufarligt. Ja, det er ikke helt så vildt det her. Hvad nu? Du kigger over til naboen. Kommer du herind igen? Ja. Flyv herover. Lige rundt en tur, så jeg lige kan filme, når du flyver rundt over os. Bare lige rundt en tur herover. Ja, det var da vildt. Jeg lander. Ja. Fedt.